Hej Facebook og hej YouTube. Det her bliver den sidste video på min YouTube kanal, fordi jeg vælger at skifte bruger. Så nu hedder jeg ikke Johanne Jensen mere. Nu vælger jeg at lave en bruger, hvor jeg hedder Josefine Damkjær, som jeg gør på Facebook. Og det gør jeg, fordi at det er bare underligt, det er Johanne Jensen. Og så skal I bare, jeg lægger et link i description. Det ved jeg ikke, det kan jeg sige. Jo, det finder jeg ud af. Og min mor sidder ved siden af, så det er rimelig akavet. Okay. Så ja, så det er sådan det bliver. Så ses på den anden YouTube kanal.